dykker. Det er super fin melding. Hold her, det er fint. Du hører fra mig, når jeg er fremme. Misforstået. Vil du have, vi venter i, eller? Jeg vil gerne vide, hvor fanden jeg skal hen. Ja, Ja, kom. Kan jeg lige en førstehjælpstask med? Dash i medbæk. så lad os gå ned og hjælpe lægerne. Han er bare lidt blevet beskastet i og med, at Brandler så ved skifte. Vagten i Tesla Nord. Nej. Benny. Du bliver lidt nødt til at sige, hvad folk skal, fordi vi allerede render rundt som hovedløse kyllinger. Jamen, det er overladt til Sund. Hvad vil du have, jeg skal sige? Ja, men vi har flere folk, der bare løber rundt ovenpå. Er der ikke en... Jamen, det er lidt svært, når jeg selv bliver smidt rundt med, at vi Ja, jeg ved det godt. Så nu har jeg sagt, at vi bliver her og venter. Okay. Fordi jeg har ikke fået at vide, hvad jeg skal. Nej, det er også efter, at Brandler er slukket. Så jeg har bare sagt, at vi bliver her. Vagten i Tesla Nord. Vil du have mig ned i Det nærheden? kan godt være, at vi skal have... Det vi gør, det er ikke op og finde en tripod. Og en skolebord. Ja, det må du gerne. Ja. Jeg tager skoleborden, så tager du tripoden. Ja, bare tripod. Jamen, jeg tror ikke, du skal tage den som sådan, hvis du står. Du skal bare sætte den op. Ja. Halløj. Har du været on fire nu? Vi ved ikke, hvad vi skal hernede. Vi har ikke noget med. Ham har I heddet nogen op i vandet, eller hvad? Pas. Jeg to. Vi kan hente en båd til. Du får ikke nogen båd. Du er ikke omskolet til at Hold og står dernede ved, til info, hvis I vil have fat i ham. Jamen, jeg ved sgu ikke have fat i ham. Det er sådan. Hej. Hvor fuck er ham spasseren med den røde hjem? Længere ud. Au. Nej. Hold da. Ej! Jeg kravler i udstyr hen derinde. Hvor er ham holdlederen? Så sætter vi jernfart til. Hold. Kraft helvede. Prøv, jeg har lige været i vandet i Ej. en time eller sådan noget. Han er gået derop nu. For helvede. For så stod han lige her. Det gjorde du meget godt. Jeg kan godt svømme. Ja. Jeg gad heller ikke samle flere på vandet. Nej. Var det Alfred, der gjorde? Hvad gjorde han klar? Eller hvad? Nå. Nej, det er dig, der gør det. Han er i gang med noget andet. Vi sætter lys ned ved ham, eller hvad? Du tager hans brystkasse af. Tager hans brystkasse af? Det er så fint. Indtil videre, så ved jeg ikke, om vi har brug for F1'eren herude, men... Ej, jeg holder den lige på standby. Ja, præcis. Jeg holder lige powernap her 2 sekunder. Og vil du have tripoden Jeg her? er ret glad for at hoppe i vandet. Hernede. Det vil Jeg vil jeg. gerne have den her, hvor jeg står, så går jeg lige hurtigt ned og informerer Sund. Der er stødes. Kom begynd igen. Jeg piller lige ned. Jeg piller lige ned. Kom begynd at sætte her igen. Okay, det havde stadig ingen effekt. 3, 4, 5, 6. Okay. Alle holder afstand. Der stødes. Okay, prøv at begynde igen. Sæt her. Skal du give noget adrenalin? Prøv at give noget. Jeg giver lidt adrenalin. Nu fik I. Begge i vand. Der var ikke. Du skal lige rykke dig, så er det dig, der får. Ja. Her kommer der en. Skal jeg bare begynde at se per igen? Ja, du skal hele tiden lave spær. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Der holder sig afstand. Der er stødes. Og vagten. Vi returnerer til stationen F1. Okay, hvad siger du nu? Okay, prøv at begynde tilbage igen. Ja. 1, 2, 3, Du siger til, hvis du vil have afslæg. 6, 7, 8, 9, Alle holder afstand, der stødes.
Og indtil videre har vagten skift. Okay, prøv at begynde CPR igen. Nogle af jer, der ved, hvad han hedder, og hvor gammel han er. Indtil videre nord, Hvor gammel er han? nord her er vagten skift. Det ved jeg ikke med. 2 Og 50. 3 Vil du afgå Okay, redning vi med? fortsætter. Bare bliv ved, bare bliv ved. 7. Okay, 8. alle holder afstand, der stødes. Det vil jeg gerne. Jeg kan ikke se meldingen. Så får lige lidt af vandet. I siger til, hvis jeg skal tak. Hvis du tager over med CPR nu, så kan jeg Ved du hvad, det er lige meget. Ja. Jeg har lige snakket med anmelder, og han siger, at det er en kat. Den kommer du nok selv ned igen. 4, 5, Det synes jeg sgu ikke lige, 8, 9, Alle holder afstand, der stødes. Og du kan godt gå og bevæge fint. Prøv at begynde CPR igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, jeg synes godt, jeg kan gå. 8, 9, 10, Jeg er bare lidt tumlet nu. 13. Okay, alle holder afstand, der stødes. Ronny, hvor gammel var han? Men de 40 og sådan noget. Prøv at begynde igen. Okay. Jeg snakker sammen, når han lige kommer. Ikke lige nu. Hvem er det? Hvad? Ved I, hvem det er? Jeg vil de fortælle sig det Alex. Wilson? Det tror jeg. Nej, hvad hedder det? Nielsen? Nielsen. Nielsen, okay. Nej, du lever sgu. Du lever. Ja. Altså. Down, Daniel, vi står nede i den anden ende. Ja. Kommer lige igennem. Det er som om, jeg har lidt ondt i lungerne-agtigt. Ja, du var måske også lidt længe i det der vand. Jeg har det svært. Kan du finde noget? Ja, jeg havde godt lige ventet den. Okay, fair. Nej, det er ikke den der, det er ikke den der. Du finder ikke den der sted for. Vi har, der har startet med at være noget sted på rytme. Men Ja, prøv igen. Jeg tror, vi har stået den 10 gange. Nej, jeg har savnet min ven. Så det skulle heller ikke være dit med. Okay, lige både. Der er Så ingen, jeg er blevet vi kan slet ikke rigtig støde, for der er pakket ingen sted på rytme. Nej, selvfølgelig. Du har også fået headset på. Tak for jeres hjælp. Jeg har fået headset og terminaler. Det var